Alternativ behandling er f.eks. akupunktur, zoneterapi, meditation og bioterapi. Vi vil fokusere på, hvorfor alternativ behandling ikke er lige så udbredt som den normale tilbud i læge. Da der er mange forskellige former for alternativ behandling, har vi valgt enkelte områder, som vi mener er de vigtigste og som er mest udbredte. Mange zoneterapeuter mener, at zoneterapi er meget gammel. De mener, at behandling af smerter ved hjælp af massage på fødderne har været udbredt i store dele af verden i flere årtusinder. Den amerikanske læge William Fitzgerald er grundlægger af den zoneterapi, vi kender i dag. Fitzgerald fik fortalt, at indianerne havde en gammel tradition for at behandle deres skader på fødderne. Sammen med en gruppe kollegaer systematiserede og undersøgte Fitzgerald de fodpunkter, som indianerne mente havde en virkning. Fitzgerald fandt frem til, at tryk og massage af fodpunkterne kunne påvirke andre dele af kroppen og få smerter til at gå væk. Han udgav i 1917 bogen Zone Therapy, den første bog om zoneterapi. Han arbejdede senere sammen med massøren Eunice Ingham. De udarbejdede en teori om, at zoner på fødderne svarer til organernes tilstand. Ingham udarbejdede kort over fødderne, hvor de forskellige organers reflekszoner er indtegnet. Disse kort bruges stadig i dag. Kroppen kan reagere på zoneterapi på forskellige måder. Nogle reaktioner er en følelse af varme eller kulde i kroppen, humørsvingninger, f.eks. glæde, lettelse, vrede og irritation. I dag arbejder størstedelen af verdens zoneterapeuter efter Inghams kort. Alternativ behandling, det er en behandlingsform, hvor man går ind og kigger på helheden af mennesket, så det er både krop og psyke, der bliver arbejdet med. Vi ser flere og flere, der kommer over til vores alternative behandlere. Det er både akupunktør, det er zoneterapi. Når de så først har været oppe på briksen, så finder de ud af, at der faktisk sker en masse med deres krop, og både under og efter behandlingen, så bliver folk mere eller mindre overbevist om, at det er en god behandlingsform. Årsagen til, at man begynder at bruge de alternative behandlingsmetoder, det er jo nok det, at folk de kommer i knibe og på ventelister og ikke helt ved, hvad de skal gribe og tage fat i. At man kommer til at kigge selv lidt efter nogle behandlingsformer, og der kommer alternative behandling ind over. En bivirkning kan være, at nogle reaktioner kan blusse op under de her behandlingsformer. Når jeg går ind og arbejder med mine kunder, jamen så får de at vide, at nogle reaktioner kan være, at der kan komme en opblussen af f.eks. eksemer eller sygdomsreaktioner, og det kan man godt kalde en bivirkning. Vi kunne gøre rigtig meget mere for reklame i blade og i annoncer. Arkæologiske udgravninger har vist, at mennesker allerede praktiserede en form for akupunktur i stenalderen. Og arkæologer har fundet akupunkturnåle af ben af sten, som kan dateres til 6.000 år før Kristi fødsel. I begyndelsen af 1800-tallet stiftede europæerne bekendtskab med akupunkturen, ved franske missionærer i Kina sendte begejstrede behandlingsrapporter tilbage om behandlingsformen. Men først nogle 100 år senere stiftede den vestlige verden for alvor bekendtskab med akupunkturen. Akupunktur går kort sagt ud på at skabe balance mellem yin og yang, og for at gøre det prøver man at få energien qi til at flyde frit i kroppen. Hvis energien qi ikke flyder frit i kroppen, kan man blive fysisk svækket, og det kan resultere i skader eller sygdom. Og hvis qien ikke flyder frit i kroppen, kan man ved hjælp af nåle eller trykke på akupunkturpunkter få energien til at flyde frit igen. Vi har fået Thomas Guldbrandt med på et telefoninterview. Hvorfor tror du, at alternativ behandling ikke er mere udbredt? Jamen det er helt klart, fordi at vi har et system, der gør, at vi er tilknyttet en praktiserende læge, det er vi alle sammen, og ham går vi til med alle vores ting ind, og så er det ham, der sender en videre til, hvad man nu eventuelt han mener kunne være godt. Og det er vi opflasket med, og det er vi vant til. Men han sender aldrig nogen videre til akupunkturbehandling. På den måde er der en naturlig begrænsning.
Er Danmark bagud på alternativ behandling i forhold til andre lande? Ja, det vil jeg mene. Fordi det kan vi se, hvor vi spejler os eller sammenligner os med bare England og Tyskland, som er sådan lige de nærmeste. Er det et problem, at der ikke er samme støtte til alternative behandlinger, som der er til normalt tilbud? Her i Danmark er vi jo vant til, at det offentlige betaler for vores sygebehandling, ikke? Både sygehus og indlæggelse og ved den praktiserende læge. Så længe vi ikke har brugerbetaling, så på det område, så forventer man også, at det er gratis for akupunktur. Altså det kan ikke undgå, så man synes, det er lidt irriterende, at man skal betale for det. Og det har en begrænsning både på pengepunkten, men også hvad man vælger først. Hvad har branchen gjort for at sælge sig selv bedst muligt? Altså i hvert fald, nu kan jeg kun tale om vores branche, der hedder PA, praktiserende akupunktører. Og det er i hvert fald de her de sidste 5-10 år har gjort et kæmpe arbejde for artikler, og hver gang der har været for eksempel et eller andet emne om akupunktur, eller så har de været gode til straks at kontakte alle journalister og de store, alle steder. Vil det være en forbedrelse, hvis alternativ behandling bliver en del af den offentlige sektor? Det vil være en kæmpe, så vil der ske rigtig meget. Og det kan man også se, altså nu er akupunktur trods alt blevet løftet rigtig meget frem, også i forhold til mange andre alternative behandlinger. Og det er jo klart, fordi at der er nogle hospitaler og nogle enkeltstående læger, der hister her og starter op i deres klinikker, og på den måde det bliver mere og mere acceptabelt, også inden for deres kredse. Tak for interviewet. Wake me up before you go, don't leave me hanging.